sammen, eller dem, der nu ser med. Jeg havde planer om at starte en vlog. Eller det hedder det jo så ikke, det hedder en vlog. Ja. Og i forgårs, der havde jeg planer om at gå i gang, og jeg optog. Og det blev jo nogenlunde, synes jeg. Og så havde jeg planer om at redigere i det, men jeg kunne finde et redigeringsprogram. Super. Så gik jeg i gang igen i går og tænkte, nej, ved du hvad, så ligger du det bare en uredigeret. Det gør jeg med min nye kamera. Det er så ikke det, jeg optager med nu. Det er noget lort. Jeg havde købt sådan et her. Der står YouTube på det, kan I se. Lige. Derovre. Det er lige med at finde ud af, hvordan. Der. Men. Det er sådan et, der står noget blog i herovre. Til at lave blogs med. Der. Yes. HD-kvalitet, min bare røv. Og det der med, at det kan lægge op på YouTube. Nej. Jeg optog, og jeg lagde det ind på min computer. Og det tog 100 år, fordi min computer er pisse langsom. Og det vil bare ikke uploade. Det vil være lort. Men det er så, hvad det er. Så jeg må starte igen. I går havde på videoen, der sad jeg og fortalte sådan lidt om mig. Og nogle, ja, hvad jeg havde planer om med det her. Og jeg havde planer om, som et 20-start på mit nytårsforsæt, at vlogge. 2011, til og med august i hvert fald, havde jeg planer om at lægge en vlog op en gang om ugen. Flere gange om ugen måske, helst hver dag, hvis tiden er der til. Lidt om mig, underlige tanker, ting, så jeg. Måske lidt om, hvor mærkelige mine børn og min kæreste er nogle gange. Men ja, det er så det. Og jeg ser en smule brugt ud i dag, og det har været en lang dag. Kom alt for sent i seng, kom i seng klokken 6 her til morgen. Og så fik jeg så sovet til klokken, den var 3. Der vågnede min datter for første gang sådan rigtigt. Hun havde kun lige været vågen for at spise. Men hun er kun 6 uger, så det er okay. Så havde... Så nåede jeg at stå op og give hende tøj på og give hende mad, og så ud af døren, op og handle. Hente børnene af mine to drenge, Nora og Niklas, på 5,5, og Niklas han bliver 3 her den 16. Handle og hjem med dem, og pakke dem ud og pakke varerne ud, og så var klokken lige pludselig mange, og så kom min lillebror. Nåede at sætte maden over, og så skulle jeg så møde op i børnehaven. Og så hjem, og der sov børnene, nej, der står den yngste, og passer ikke. Der sov Niklas, så måtte jeg lægge Nora i seng, og havde en kammerat til at komme og sætte vores trappe op igen, fordi den har været pillet ned, vi har ordnet noget med noget glasvæv. Ja. Så fik jeg spist aftensmad, og nu sidder jeg her. Så det var en lang dag. Eller, det var ikke en lang dag, men jeg tror, jeg sov for meget på det forkerte tidspunkt. Ja. Og så er det med at sove. Så min kæreste har lagt sig til at sove her i eftermiddags, og så så dumt som jeg er, og det har jeg så godt tænkt over i løbet af dagen, stiller jeg ham mærkelige spørgsmål. Altså, hvad går der galt for folk, inklusive mig, når de til en person, der ligger og sover, siger, sover du? Hallo? Hallo? Sover du? Ja, jeg sover. Eller nej, det gør jeg jo så ikke mere, vel? Og det er egentlig lidt det samme princip, som min søn faldt, den ene af dem i hvert fald faldt og slog sig, og begyndte at græde. Og jeg kommer ind og siger, slog du dig lige, skat? Altså, jeg kunne slet ikke besvare med dig spørgsmål, bare kigge på dem, men altså. Er det samme, som når du spørger folk, er du døv? Nej. Ja. Det var lidt mærkelige tanker, men altså, det er så, hvad det er. Måske kun mig, der synes, det er noget mærkeligt noget, det ved jeg ikke. Det er. Altså, jeg synes i hvert fald, altså nogle gange, så kan det godt være nogle ting, som jeg synes er skideskæg. Og alle andre synes bare, det er noget brøv. Jeg sad på Google den ene dag, jeg så kedet mig, og når jeg keder mig, så siger jeg til mig selv, spørg Google. Og det gjorde jeg så. Og jeg skrev ordsprog, og fandt nogle ordsprog, der var mixet sammen med nogle andre ordsprog. De var faktisk pisseskæg. Og så på et tidspunkt, så... Min kæreste sidder så i stuen, og jeg sidder her på køkkenet, og pludselig så udbryder jeg, den der kommer først til mølle, får ikke sæde på pikken.
Det var så ligesom mit eget hjemmelavede ordsprog. Det kan jeg ikke, hvad I siger til. Men altså, han synes, det var pisse skægt, og alle andre synes, det var røvkedeligt. Det er slet ikke sjovt. Det må I så lige... Det kan I tænke lidt over. Altså, ellers er der ikke sket noget min dag. Jo, jeg blev inviteret til noget til middag hos min moster og nogle andre fra familien. Er i gang med at lave noget til middag hos lige nu, og de synes, det er skideskægt, og så har de så spurgt, at jeg har lyst til at være med i det nye år. Lige nu er de 5, og når jeg kommer med, så er vi 6 om det. Hvor vi spiser hjemme med hinanden en gang om ugen i 6 uger. Og giver hinanden point. Og det bliver et samme princip som til middag hos, at man skal lave en forret, en hovedret og et dessert, og så skal man lave noget underholdning. Er der nogen, der kan hjælpe mig med, hvad jeg skal lave? Det er specielt underholdningen. Jeg kan godt lige være tidligt forberedt. Det, ja. Men hvad kan jeg finde på underholdning? Altså, jeg er ikke særlig kreativ. Eller jo, når jeg ved, hvad jeg skal. Men jeg kan ikke finde på nogen ting, vil jeg så sige. Jeg kunne stille mig op og synge en sang, men jeg tvivler på, at det vil lyde særlig godt. Ja. Hvad kan jeg bruge underholdning? Det skal være noget, som virkelig slår benene væk under dem, og de er lidt svære at imponere, tror jeg. Så. Men, ja. Og forresten, hvis der er nogen, der kender et godt videoredigeringsprogram, eller kan fortælle mig, hvordan jeg kan få det her til at virke, så sig til. Så kan I lige skrive det dernede. Og det samme med de der til middaghus, hvis der er nogen, der ved, hvad jeg kan lave af underholdning. Så må jeg godt lige skrive det dernede. Og ja. Til vi ses i morgen. Hej hej.